Fader Banan, du som er i himlen, helligt vorte din gule farve, komme din palme. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige banan. Forlad os vores menneskelighed, som også vi forsøger det. Og led os ikke til andre frugter, men fri os fra mennesker, for du er Fader Banan, med magten og æren i evighed. Banan. Hey bananer, kan I huske dengang Ferdy Banan han blev optaget i logen? Det var sgu da en pissegod historie. Kan du ikke fortælle den, Ferdy Banan? Jo, nu skal I høre. Det hele startede som en drøm. I starten af december var jeg rigtig trist. Jeg skulle skrive SAP og Melodi Grand Prix, og jeg var helt fortvivlet. Jeg skulle nemlig arrangere den perfekte Melodi Grand Prix sang. Ja, i min frustration besluttede jeg mig derfor for at gå en tur. Da jeg kom udenfor, blev der til min store overraskelse en banan midt på trappen. Jeg troede først, at det var et tilfælde, men det gik hurtigt op for mig, at et spor af bananer strakte sig ned langs gaden, og jeg fik en pludselig og overvældende trang til at følge det. Velkommen til. Jeg kan se, du har fulgt ledebananerne. Hvad er dit navn? Jeg hedder Ferdy. Velkommen, Ferdy. Jeg kan se, du søger svar, men ikke ved, hvordan du finder dem. Ja, det er rigtigt. Du er kommet til det rette sted. Jeg, Bananguruen, kan tilbyde dig optagelse i Bananlogen, hvis du består vores optagelsesprøve. Spis alle ledebananerne. Optagelsesprøven skulle nok vise sig til at være noget af det hårdeste, jeg ville komme til at prøve i mit liv. Alligevel vidste jeg allerede efter den første bid af bananen, at jeg var i færd med at blive en del af en sammensværgelse af monstrøs karakter, og at mit liv fra den dag af aldrig ville blive det samme igen. Tillykke, Ferdy. Du bestod optagelsesprøven. Jeg kan nu slå dig til banan. Dit nye navn er Ferdy Banan. Kæft en god historie, mand. Ja. Skal der spredt det her budskab? Ja. Skal vi ikke skrive en sang om det? Jo! Ferdy fik på den måde muligheden for at inkorporere sin bananviden i Melodi Grand Prix SAP'en. Produktet kan I få lov til at høre den 11. januar 2019. Sangen hedder Selvom jeg har venner, og vi kan love for, at det går fuldstændig bananas. Vi er Bananlogen, og vi ses til MGP.